Cortina G reddet af Morten Røftehavle. Startsignal er givet til start nummer 14. Her får vi Søren Møller Nielsen med Hip-Hop Ask. Katalog nummer 276, Hip-Hop Ask. Hoppet kåret i Hjertelå og tildelt en sølvmedalje. Far er Sissi Senior Ask, som er optaget i Dansk Varmbåds springhesteprogram. Morfar er charmeur, mors morfar er Lillehingsten Lavallo. Hip-Hop Ask er opdrettet af Michael Hansen og Anne-Marie Grube i Ørhøj. Og hesten ejes i dag af Studering Ask i Martofte. Tak til Søren Møller Nielsen med Hip-Hop Ask. Det klart, det var her Hip-Hops Chichita. Den hest der i dag galopperer bedre end i går. Den er lidt mere under hjælperne, selvom den stadigvæk slår sig noget fra foran springene. Men det gør også, at den kan afvikle springene bedre. Den viser bedre teknik. Det giver den i dag 8,0 i teknik, 8,0 i galop, 8,0 i kapacitet og 7,5 i ridlighed.